2000, hvor Martin Møller var her, der står remix, sound, development team. Igen er det selv, der står. Det er Tobias Sølsten Jensen fra Varde, og remix, sound, development team, der fører frontlisten af den store rolle. På tredjepladsen Simon C. Jensen fra Varde, og på fjerdepladsen PT Boys, Hagen Hermi fra København. Så kører dagens